Du gør det til en bitch at være farveblind med din Disney-øjne. Så meget mere end bare lir, når du er nøgen. Selv før vi kendte nat. Hej YouTube og hej Facebook. Mit navn det er Oscar Mansa. Og i dag der har jeg et lille problem. Jeg ved ikke hvor mange andre af jer har det. Men hvis vi nu går til Facebook her. Facebook.dk. Hvis vi nu går herhen, så kan så prøver vi at uploade en video eller billede. Vi tager bare min intro, og så skriver vi lige lidt test her. Sådan, og så slår vi videoen op. Så kan I se her, 2 sekunder, hvis vi lige gør her. Hvis vi lige gør så 2 sekunder. Sådan her, så kan vi se, at vores video her, den downloader. Undskyld, at skærmen ændrer sådan en lille smule. Sådan der. Se, at den står på 87%. Og bam, det her sker. Noget gik galt. Din videofil kunne ikke overføres. Prøv igen. Okay, vi klikker OK. Sådan. Vi går tilbage heroppe igen. Vi uploader en video. Finder den video vi gerne vil have. Sådan. Så trykker vi slå op. Og vi venter igen. Den her gang går det lidt stærkere. Det kan være at vi kan vende sådan der. Den her gang går det lidt stærkere. Sådan, nu lige ved at være der. 95%. Og bam, det skete igen. Så nu vil jeg faktisk gerne have hjælp til det her. Fordi at det her irriterer mig rigtig meget. Så hvis der er nogen af jer derude og ved hvordan man gør, så skal I skrive det ned i kommentarfeltet. Så men det må I virkelig huske. Og hvis I gerne vil have flere sådan nogle, også for eksempel how to eller noget andet, så skal I huske at subscribe og like. Husk at skrive ned i comment, hvis I ved hvad der er galt med Facebook. Så du gør det til en bitch at være farveblind med din Disney-øjne. Så meget mere end bare lir.